Det er sådan lidt, når jeg filmer med 120 frames i sekundet, så kan jeg ikke se, mens den gør det. Jeg tager altså lige den her af, fordi den provokerer mine arme for at spille helt vildt meget. Det er fordi, den er flækket ude i begge ærmer, så der kommer bare sådan nogle ned, et eller andet. Prøv at tjekke den her. Ja, jeg fandt ud af, at det var sådan en fed måde at komme op i det på. Sekunder. Okay, jeg har både en eller anden tendens til kun at lave det der trick. Sådan hver gang jeg skal lave et trick, så kommer jeg bare til at gøre det automatisk. Jeg skal lige lave et eller andet. Så prøv at tænke friends now. Ja. Noget af den du har. Tak for i år. I år. Det blev fandme godt. Hvor der vissent. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan lave den der broken hearted der. Den vil være meget nice at få overfra, fordi den ser faktisk ret nice ud overfra. Hvorfor fuck låner du penge, Claus, når du er så ustabil? Jeg sidder på min pande. Har du ikke lagt mærke til, at der stikker et kamera ud på min pande, eller? Ej, det var da utroligt, man, hvordan jeg kan fuck det der op lige nu. Hey Kevin! Nej, det er modellen efter, er det ikke? Jo. Så det er en black edition. Ja, men jeg synes også, det var lidt mere kantet i det. Må jeg rykke lidt på dig, eller vil du bare rende jo i bollerne? Det er ikke fordi, jeg ikke vil nusse med dig, Krejer. Det er bare... En hund?